Velkommen til Debat mellem romantikken og moderne gennembrud. Vi vil gerne debattere de to perioders betydning for den verden, vi lever i dag. Den første periode, romantikken startede i løbet af 1800-tallet, hvor de havde en metafysisk tankegang. Metafysik, det er tanken om, at der er en Gud, ikke en personificeret Gud, men en kraft, der hedder over naturen. Romantikken havde tre underperioder. Nationalromantikken, Biedermeierperioden og romantismen. Romantikken havde forfattere som H.C. Andersen og Blicher og Grundtvig som den to tilfælde. Den anden periode, den moderne gennembrud, startede i løbet af 1870'erne i Danmark, og man begyndte sådan at tage afstand fra den romantiske tankegang. Forfattere som Georg Brandes og Henrik Pontoppidan og Amalie Skram, de begyndte meget at lægge problemer under debat, og de lavede bare problemer som kirken og køn og de forskellige sociale klasser, der findes i samfundet. De havde en positivistisk tankegang med, at alt skulle måles og vejes, og hvis man ikke kunne måle det eller observere det, så var det ikke noget, der fandtes. Det, som bliver sagt i den her debat, er alt sammen baseret fra forskellige fortolkningshypoteser, altså postulater baseret fra forskellige litterære tekster og handlinger. Hej, jeg hedder Lotte, og jeg er romantiker. Jeg hedder Tobias, og jeg er fortaler for det moderne gennembrud. Jeg vil mene, at det moderne gennembrud har haft rigtig stor indflydelse på nutiden. Især sådan på det naturvidenskabelige felt, hvor vi sådan fra fra det moderne gennembrud har vi sådan positivismen og empirismen, hvor vi går ind og kigger på, kan vi måle på det her objekt og erfare, hvad det gør. Altså, vi erfarer fænomener og objekter, og det skal vi så kunne måle og veje, ellers eksisterer det ikke. Ellers går det uden for den naturvidenskabelige, og så er det ikke længere naturvidenskabeligt. Den her naturvidenskabelige tankegang med at kunne veje og måle alt, det er stort bidrag fra den moderne gennembrud til i dag. Nå, det er jo kun en lille del. Man kan sige, sådan, i det store hele med familier og sådan noget, så har romantikken også haft meget større indflydelse i forhold til f.eks. Biedermeierperioden, hvor man havde det her med, at kernefamilien, det var ligesom det trygge og det sikre. Og man havde de her faste kønsroller med, at kvinden er i huset og passer børn og sådan noget, og man er ude at tjene penge. Vi fik en slags fællesskabsfølelse ved det. Og i nationalromantikken fik vi også en større fællesskabsfølelse end ligesom hele nationalt. Vi fik noget, vi kunne samles om Danmark. Altså, vi stod sammen. Ja, men altså, hvad er fællesskab? Det kan godt være, at vi har fået den her fællesskab, men hvad nytter et fællesskab, hvis vi ikke kan udrette noget? Og der har det moderne gennembrud, især med manden Brandes, sagt, at vi skal sætte problemer under debat. Og vi har fået noget fællesskab for romantikken, men hvis vi ikke havde fået den her evne til at sætte problemer under debat, så ville vores fællesskab ikke blive bedre. Vi vil simpelthen bare forgylde alle problemer og sådan se bort fra dem og romantisere dem til noget bedre. Hvorimod, hvis vi følger Brandes, hvor vi sætter problemer under debat, så forbedrer vi samfundet. Altså man ser på DR2, hvordan der kommer dokumentar efter dokumentar, der sætter fokus på sociale udsatte eller adoptivbørn og andre problemer i samfundet, og det skaber vild debat i medierne, og det ender som regel med, at der er forsøg på at lave en løsning på det her problem. Og på den måde så mener jeg, at det moderne gennembrud har en større indflydelse på nutiden, fordi at det hjælper med at forme samfundet. Nå jamen, altså hvis vi skal løse nogle af de her store problemer, der er f.eks. med socialt udsatte, så bliver vi jo også nødt til at have et fællesskab at løse det i. Fordi selvom vi får problemet sat under debat, så skal vi jo fælles løse problemet. Det nytter jo ikke noget, at vi bare som enkelte prøver at løse problemerne. Fordi så får vi jo bare en hel masse løsninger, og vi bliver nødt til sammen at finde en fælles løsning på problemet. Men der kan man jo så sige, hvis vi nu tager udgangspunkt i Amalie Skrams Karens jul, der er et problem. Der er en pige, Karen, som er blevet gravid med en person, hun ikke kender. Og hun er af den laveste sociale klasse, så hun har faktisk ikke rigtig noget sted at gå hen med det, og hun kan ikke få nogen penge til at hjælpe til sit barn. Og hun har muligheden mellem at gå til fattiggården
eller at sidde i det her skur på havnen, som hun så vælger. Fordi at fattiggården, det er alle ens rettigheder, bliver simpelthen taget erfaring på det her tidspunkt, hvis man går på fattiggården. Og det er der ikke rigtig nogen, der ønsker. Og det ender jo faktisk med, at hun dør, fordi der er en politibetjent, der lader han sidde her, trods han ved, at der er ikke noget isolation og noget varme i det her skur. Og så dør hun. Og så det her skur, det bliver så bare revet ned og fjernet af staten. Så det kan godt være, at staten ved det, og en fælles stat og sådan, ved, at problemet er, men der bliver ikke gjort noget ved det. Skuret bliver bare fjernet, og på den led, så ser man lidt væk fra problemet, og så forsvinder det nok, når vi fjerner skuret. Så på den måde, så hjælper det jo ikke at have et fællesskab, hvis der ikke bliver udrettet noget. Nej, men man kan jo så også sige, at de udretter noget ved at prøve at fjerne skuret, fordi at de vil gøre problemet mere synligt, fordi at de så må søge andre steder hen. For eksempel, at de så vil tvinge de her socialt udsatte til at søge for eksempel på fattiggården. Men altså, man kan også se det fra en anden synsvinkel, og hvis man kigger på religionen, at det så vil være, altså, Karen har gjort noget forkert, så hun bliver også straffet, hvis man kan sige det sådan. Det er en meget stor straf, men det er også en meget, meget stor ting, hun har gjort forkert. Det her med at være sammen med en hun ikke kender og ikke har fået det her fællesskab med, hvis man kan sige det sådan. Men jeg vil jo ikke sige, at religion har en stor indflydelse på vores samfund i dag, fordi at vi har de her indflydelser fra det moderne gennembrud, hvor vi har Nietzsche og Darwin. Nietzsche, som siger, at Gud er død, og Darwin, der siger, at mennesket nu ikke længere bare er en skabning af Gud, men er nedstammet fra en eller anden fælles stamfader med aberne. Og altså, hvis jeg nu citerer lidt op fra Christine Friis Jensens afhandling omkring Darwin, så er Darwins teori sådan den første videnskabeligt underbyggede teori, der går imod kirkens skabelsesberetning, og på den måde gør mennesket til et højintellektuelt dyr, og på den måde får os til at komme ned på jorden, og vi ikke længere er en del af det her Gud. Og Nietzsche, som siger, at Gud er død, og mener, at vi selv skal skabe vores normer og værdier, og på den måde sådan skabe os selv. Så jeg tænker, og det tænker jeg har stor indflydelse på vores samfund i dag, fordi vi ikke er særlig religiøst folkefærd i Danmark. Altså, vores statsreligion er ikke sådan den store indflydelse, for eksempel som andre lande, hvor USA, hvor politik er meget, meget styret af religion. Så religionsindflydelse vil jeg ikke vurdere at have en stor indflydelse på i dag. Altså den her metafysiske kraft, som man ser meget i romantikken, den kan man stadigvæk se i dag, blandt andet i New Age, hvor der ligesom er det her med karma, hvor de mener, at der er den her kraft, som holder retfærdighedsbalancen i orden. Så den romantiske tankegang, den kan man stadigvæk se i nogle bevægelser i dag. Men jeg synes jo ikke, når vi har det her knap så religiøse samfund, at det er interessant at kigge på det religiøse. Hvis vi nu kigger på sådan den her nationalisme, du snakkede om tidligere, så tænker jeg, at det er interessant at kigge på, at vi har, når vi tænker nationalistisk, nogle billeder omkring, hvad det vil sige at være dansk, og hvad for nogle værdier vi ligger i det. At hvis vi kigger på det her billede, Danmark 2009, som opstiller nogle umiddelbart danske ting, som landbrugssamfund og Anders Fogh og forskellige danske madvarer og Dannebrog og sådan nogle ting, så opstiller den på en ironisk måde, hvor det viser det dårlige i det. Altså vi har den her forestilling om, dansk det er godt, men er det en fejlforestilling? Altså det viser blandt andet, hvordan at hvor der er en bondemand, der står og næsten træder på en ødelagt stork, vores nationalfugl, som bliver undertrykt af vores landbrug. Altså vi har noget natur, der bliver undertrykt af landbruget. Og det burde jo egentlig være, det er noget, man konnoterer til noget dansk. Det er den her
det fine landbrug, det fine landskab, som man ser i nationalsangen, den her forestilling omkring, det bugter sig i bakkedal og så videre, det måske ikke er helt sandt, og det derfor er interessant at kigge på det som Brandes, altså sætte problemer under debat, fordi at vores forestilling måske ikke altid går lige op med virkeligheden. Men altså, man kan sige på det der billede Danmark 2009, der er det jo også meget, meget slemt stillet, hvor man i fædrelandssangen jo egentlig ser det mere positivt Danmark og ser det gode. Så det er ligesom om, at fra billedet, der ser man det meget dårlige ved Danmark, og på fædrelandssangen ser man alt det gode. Så Danmark er jo lidt af hvert, kan man sige. Det er jo ikke kun billedet eller kun sangen. Det er jo lidt et match af de to. Men fædrelandssang er jo også med til at give os et fællesskabsfølelse. Det er jo blandt andet den, vi synger, når vi skal mellem landsholdet til fodboldkamp eller håndboldkamp. Så de giver jo også en fællesskabsfølelse, at vi er en del af det her. Apropos, at det er en blanding af begge dele, så er vores samfund jo formodentlig nok lige meget indflydelse fra romantikken og det moderne gennembrud, fordi at intet ville have været der uden det andet. Det kan vi jo ikke udelukke. Så på den måde kan vi ikke rigtig finde svar på, hvad der har sagt, eller haft mest indflydelse på det. Men her har der i hvert fald været nogle hovedpunkter på, hvad de forskellige synspunkter har været.